Jeg hedder Kia Benson, og jeg har taget uddannelsen som clairvoyant her på Common Sense Clairvoyanceskole. Det har været rigtig berigende på mange områder. Både på det personlige og rent fagligt har jeg fået en masse redskaber med mig, som jeg bruger som clairvoyant i dag. Jeg har især på det personlige plan fået styr på mig selv som menneske. Jeg har fået en utrolig stor selvindsigt, og herigennem har jeg fundet nogle styrker i mig selv, som har gjort en verden til forskel for mig i dag i hvert fald. Det har givet mig en balance og en ro som person. Den balance, som jeg har fundet, har blandt andet hjulpet mig med at finde frem til det potentiale og de indre ressourcer, som jeg besidder. Og dem bruger jeg i dag til at den erfaring, jeg har fået med det, bruger jeg i dag i mit arbejde som clairvoyant. Og jeg føler, at jeg kan gøre en forskel for andre i dag, ved netop at belyse de her områder gennem clairvoyance. Og det kommer naturligt, fordi det har været et stort tema for mig i lang tid at finde frem til de her ting. Og jeg ved i dag, at det er det, der er min styrke i en clairvoyance. Det er det, jeg giver med videre til de personer, som kommer til en sitting hos mig. Så på den måde føler jeg, at lige præcis uddannelsen som clairvoyant her på skolen har gjort, at jeg har fået styr på, kan man sige, på mine egne ressourcer og på mig selv som person, og at det er det, jeg tager med videre i det faglige arbejde til hverdag. For mig har uddannelsen her på Common Sense Clairvoyanceskole været en rigtig spændende rejse. Og jeg er meget overbevist om, at det ikke har været samlebåndsarbejde. Det er ikke en ens uddannelse, vi kommer med ud af alle sammen. Rikke, hun er rigtig god til at se, hvor man er unik, og hvilke områder man skal sætte ind på, og hvor man kan gøre en forskel med det arbejde, man foretager sig. Vi er også blevet undervist på den måde, at Rikke netop har gjort meget ud af at fortælle, at vi skal huske, at vi er unikke på hver vores måde. Og vi ikke skal ligne hinanden alle sammen. Vi ikke skal lave en clairvoyance på samme måde, men vi skal finde ud af lige præcis, hvor er din styrke, og hvor er det, du kan gøre en forskel med det arbejde, du ønsker at foretage dig. Og det har været en fantastisk gave for mig, fordi jeg vidste, at jeg havde noget, som jeg kunne bidrage lidt anderledes med og give en anden vinkel til andre. Det ligger mig på hjertet at sige, at når jeg laver clairvoyance, så er det ikke for min egen skyld, så er det for din skyld, så er det for andres skyld. Jeg føler, at jeg har en hel masse, jeg kan give dig med videre, ligesom jeg selv har fået en masse med fra i løbet af uddannelsen på Common Sense. Og den store glæde, det er at finde sig selv på den måde, har jeg lyst til at give videre til andre.